det der mønster. Okay. Eller hvad? Jeg synes, det ligner meget godt den der. Det der et stykke mere, den har sådan noget lidt ligesom det der brune. Der er lavner i. Der er altså også mange lavner i. Men den er bare, hvis du kigger på på benene, der havde en saks.